Hverdagen fortsætter som hidtil. Hverdagen fortsætter som hidtil. Årsagen til motorproblemet er hidtil ukendt. Årsagen til motorproblemet er hidtil ukendt. Du forveksler korrelation med årsag. Du forveksler korrelation med årsag. Jeg bliver tit forvekslet med min bror. Jeg bliver tit forvekslet med min bror. Jeg bliver tit forkølet. Jeg bliver tit forkølet. Jeg var forkølet i 2 uger, men nu er jeg endelig rask. Jeg var forkølet i 2 uger, men nu er jeg endelig rask. Endelig smeltede sneen. Endelig smeltede sneen. Fedtet smelter i panden. Fedtet smelter i panden. Jeg skal stege æggene på panden. Jeg skal stege æggene på panden. Jeg kan lide mine rejer stegte. Jeg kan lide mine rejer stegte.